Og her kommer de drøbende alle sammen. Hele 7 stykker. Vi kan se, at vi har en håndkøring, der kommer ind over på den. Så har vi 3 unger i forskellige alder. Mindst er jeg for mig, så er det altså kønne på halvt gamle. Som jeg fortalte tidligere, så har giraffen også de her fantastiske lange tunge. Så det er en halv meter lang blå tunge. Og den her tunge kan se rigtig, rigtig god til mange ting. Når man nu har så lange ben, og på en eller anden måde er ikke sådan helt skabt til at kunne stikke ens klog op lige og pludselig bagved, jamen så er det jo smart, at man har den her tunge. For også en tunge her, den kan både gå op og rense pussemænd ud, den kan rense ører, den kan lige fjerne søvn i øjnekrogen ud, og så kan man